her på målmandspladsen, der har jeg anbefalet, at det er Joe Hart, fordi jeg synes, han står rigtig godt. Så har vi også en venstreback, som er Ashley Cole. Han har kæmpet godt, det synes jeg. Ja, vi har så vælget at sende John Terry sammen med ham, fordi de arbejder godt sammen, har vi synes. Og så har vi også sat Kompany i spil sammen med Zabaleta, fordi de spiller også to City-spillere. Det er altså rigtig godt. Og her, center midt, der har vi vores stjernespiller, Steven Gerrard. Fantastisk spiller, synes vi. Og ude ved venstre midt, der har vi altså også en god en. Han er også god, og han er også en stjernespiller, Willian. Ja, og vi har højre midt, har vi Ben Affleck, vores skillemand. Ja. Jeg valgte ham, fordi han er god til skills, og det synes vi godt om. Ja, og de to vi har på kanterne. På center offensiv har vi Juan Mata, som er god til at arbejde sammen med nogen, vi har i angreb. Og her har vi Eto'o. Han er sammen med Willian, fordi vi synes, det er godt par sammen. Og her har vi Robben van Persie. Vi synes, der er fantastisk til at arbejde sammen med Juan Mata. Og det er det hold, at vi har kæmpet rigtig godt med, og vi er nået rigtig langt med det. Og det er det hold, som vi vil anbefale for jer. Så gå straks ud og køb det. Det koster 220.000. 220.000 det her hold. Og vi synes bare, det er gang. Ses. Og det er en serie. Det er en serie, som vi vil regne ud, og vi laver nogle forskellige hold en gang imellem. Det kommer ikke ud hver dag, men vi fremsiger nogle gange et specielt hold. Ja. Tak for i dag. Vi ses. Ja, ses.